Velkommen til Cobot Lab. Nu vil jeg vise, hvordan du forbinder et kamera til en Cobot. Jeg har her et smart kamera, som er monteret på min Cobot. Ud af kameraet kommer der to kabler. Det ene er et netværkskabel, som bare er forbundet til netværkstikket på robotten, og det andet kabel er 24 volt strømforsyning til kameraet. Det første vi skal gøre, når vi skal have kamerasystemet til at fungere med robotten, er, at vi skal have kalibreret kameraet og robotsystemet sammen. De pixels, som kameraet ser, skal konverteres over til positioner, som robotten forstår. Så vi går fra pixels til millimeter. Og det gør vi ved hjælp af en kalibreringsplade. Pladen placeres i kameraets synsfelt. Jeg har installeret en funktion på min robot, hvor jeg har kalibreringsmuligheder, og den vil guide mig gennem processen. Den beder mig om at placere pladen korrekt, og så beder den mig om at gemme robotpositionen for 4 hjørnepunkter, der er markeret på pladen. Det har jeg gjort i forvejen, men vi kan lige prøve at se, hvordan det ser ud, når robotten kører hen til punkterne. Ud fra disse 4 punkter og et billede af prikkerne på kalibreringspladen, kan kameraet efterfølgende omregne mellem robottens positioner i de 4 hjørner med det billede, som kameraet ser. Kameraet tager nu et billede og vil kalibrere systemet sammen. Når vi har afsluttet vores kalibrering, er det næste, vi skal gøre, at lære kameraet det emne, som robotten skal kunne håndtere. Til det skal vi bruge noget PC-software. Det følger med kameraet, når man køber et kamera, og installeres på PC'en, og PC'en forbindes til samme netværk som kamera og robot. Robotten står i samme position, som vi gjorde, da vi kalibrerede den, og nu skal vi så prøve at lære den et emne. Vi går ind i softwaren, vi lader kameraet tage et billede af emnet, vi markerer, hvor er det emnet ligger, hvad er det, der er interessant, og systemet kender konturen på emnet og gemmer positionen af emnet, som det ligger her. Efterfølgende går vi over på vores robot. Der har vi en funktion, som vi importerede, som hørte med til kameraet, som gør, at vi kan finde et emne, som robotten kan hente. Så når vi nu har taget et billede, så skal vi fortælle, hvor skal vi gribe emnet henne, når kameraet fortæller den her position for emnet. Så det man gør, det er, at man går ned med sin robot, så markerer man og siger, okay, vi vil gerne gribe det her. Og så gemmer man den position, og så vil kamerasystemet være i stand til at kombinere de resultater, kameraet giver, med den position, som vi har gemt her. Jeg har i mit program allerede lavet nogle andre punkter, hvor den går ned og henter emnet op, kører det over og smider emnet igen, men vi kan prøve at teste vores program. Robotten starter med at tage et billede. Den finder vores emne, går ned og griber det. Så kører vi op, smider det et tilfældigt sted, tager et nyt billede. Vores robot skulle gerne kompensere for den nye position, gå ned og gribe emnet igen. Det var et hurtigt eksempel på, hvor nemt det er at forbinde et smart kamera med en Cobot.